verdensnavn, der har været her. Bruce Springsteen, eller hvad fanden er, så kommer det. Det er helt lukket. Der er ingen, der spiller efter det. Måske mig, men ellers ikke. Jeg husker en reaktion på mest. Men der er ingen, der spiller efter det. Europamester hjemme, der var. Jamen, det er de. Du har ret. Hvor har du set dem, men? København. Ja, hvor? Jeg har hørt Gammel Torben Sjov. der var en gang, Altså, mere end år siden. Så var det 98. Altså, der græd jeg til... Så kan jeg ikke regne ud over det. Men det var til det der klimatopmøde, der var ja, stort i... fucking pis. Ja, et eller andet. Men så kom vi og spillede gratis. Ja, men jeg elsker det, jeg elsker det. Det var så fedt. Jamen, det er det, jeg siger til dig. Du skal simpelthen over på orange team. Spil svag i år. Jeg synes, at det var meget... Ja.